nede lige fremme. Modtaget, undskyld, sorry. Jeg så ikke noget op. Fri rundt. Det er vores bag. Jeg har ikke kigget den. Er det med eller uden bånd? Egen folk er med, egen folk! Modtaget, uden bånd! Kig ned. Perfekt. Uden bånd ligger ned. Domand kommer! Domand kommer ind! Sjovt, måske endnu. Egen folk ind på højre side hjemme. Egen folk på højre side. Egen folk på højre side. Domand! Jeg så. Jeg kigger rød der. Ja, rød der. Rød der. Kan du se nogen den? Luk. Ja, der drenge arbejder derovre, dem arbejder derovre først. Har I mere ind eller hvad? Vi har 6 ryk på. Jo, er I klar? Ind. Fri! Der er en dernede! Ja. Jeg ser ham. En lige frem. Så dem! Jeg så ham. Døde ham dernede? Ja. Ja, han har hånden op. Ja, godt nok. Hvis I rykker ind, jeg er lige bag jer. Ja, Morsby først. I står ude ved Han er død. Han er død. Undskyld. Jeg kan godt kommentere frem tilbage. Det er helt i orden, det er en godt med. Der er en der. Jeg synes, det er ham. Ja, jeg har set ham. Hvordan er det nede? Jeg tror, det er ham. Højre side, der er en. Ja. Hey, jeg står nede. Gentag den. Jeg står nede. Jeg dækker derfra. Ryk ind. Jeg dækker herfra. Ryk. Uden bånd. Ryk. Jeg står udefra. Ja. Ja. Vi rykker ned sort gang. Hey, de står i forlængelse af den her, så de står herude. Nede for enden af trappen er der også en. Lige her på den anden side, der har måske hørt, der er en. Nej, der er, jeg tror... Domand. Tæt på. Tap. Stå nede der. Vi har en, der rykker over der. Vi har en, vores rykker ned. Jalla. Nu. Ned. Pas på derfra. Lige ud. Lige frem. Han er død. Det er på sport af. I må ikke skyde herfra, men I er døde. Ja, vi er med uden bånd. I er spawnen lukket, og I må ikke skyde hernede fra. Uden bånd. Uden bånd!